Du har garanteret set en masse videoer om, at man kan sparke op mod væggen sådan her for at lære at stå på hænder. Men hvordan kan man egentlig lære at holde balancen her? En måde at gøre det på er at bevæge skulderen længere væk fra væggen, altså åbne mere op i skulderen for at få mere vægt væk fra væggen og ind i ens hænder. Det kan være en god idé, hvis man har en lukket skuldervinkel og gerne vil arbejde på at åbne mere op i skuldrene. Hvis ens skuldermobilitet er en udfordring, så kan man også bevæge hoften længere væk fra væggen i stedet for skuldrene, for ligesom at få vægten væk fra væggen og ind i ens hænder. En tredje måde, man kan komme væk fra væggen på, det er ved at prøve at sparke sig selv væk. Det er ikke noget, jeg vil anbefale, fordi at det kræver en hel masse held, men også at hvis man vil stå frit, så er der ikke en væg, man kan sparke sig selv væk fra. Det jeg vil anbefale, det er at starte med hænderne relativt tæt på væggen til at starte med, fordi at vi på den her måde starter med ikke at have særlig meget vægt på væggen. Herfra ved bare at skubbe med fingrene, kan vi få vores fødder væk, hvis vi ikke har særlig meget vægt i fødderne til at starte med. Giv det et forsøg.